Jamen, jeg hedder Andreas Lønner, og jeg er naturvejleder her på Limfjordsmuseet. Lige nu der sidder vi i Frederik den 7. kanal, som starter her i Løgstør. Den bliver kun brugt som rekreativt formål for tiden. Den lukkede i 1913, dengang man fik gravet sejlranden. Kanalen er mellem 3 og 4 meter dyb, og ude i sejlranden der er der 6 meter vand. Fra herfra, altså 20 km længere sydpå, der har der fanget muslinger siden stenalderen. Det har de simpelthen levet af nede i Ertebølle, der kan vi jo se rigtig mange østers. Jamen, alle de hjertemuslinger, som ligger hernede, de bliver blæst ude for det dybere vand ude i Limfjorden. Hjertemuslingen graver sig ned og ligger nede i sandet. Og efter den så er død, så kommer den jo så op efter bevægelse i vandet. Og så bliver de blæst ind på stranden. Og så har vi lige fået vores nye fjordhave, hvor man som privatperson kan avle muslinger. Men det er en normal strømpe, som man opdrætter muslinger i. Og det er så til privat brug, men kommercielt brug, så er det jo 300 meter lange sukker, der hænger i girlander ude i fjorden.